Måske synes jeg egentlig, at Nørrebro lige nu er et godt sted. Så det jeg ser, det er sådan nogle, hvad kan man sige, nogle faresignaler. Og det handler lidt om, om Nørrebro det er ved at blive for glat og for pænt. Lige nu står Nørrebro på et tipping point. På en eller anden måde er ved at blive noget, som fjerner den magi, som gør Nørrebro til Nørrebro. Lige nu står vi ved Stefanskirken, som jo er min arbejdsplads. Det er jo her yder Nørrebro. Som er Stefanskirkens sted, og derfor går vi også en tur nu på Yder Nørrebro i området mellem Runddelen og så Nørrebro Station, som jeg synes er et af de mest spændende steder, ikke bare på Nørrebro, men i hele Danmark, måske i Nordeuropa. Altså, jeg synes jo, det er blevet for nemt at gå over her. Jeg synes, vi skal have bilerne tilbage på Nørrebrogade. En storby har brug for det kaotiske. En storby har brug for det for meget. Man kan gemme sig, man kan blive væk. Man kan alt muligt, og det er der i skyggerne, det er der i kaoset, det er der, man får idéer. Det er der sker noget. Når alt er lagt ud i det åbne, så bliver det kedeligt. Og det vil sige, når du lukker af på trafikken, ja, fedt nok, så kan du høre lidt flere fuglefløjt. Det er udmærket, men det kan du altså også i hele Jylland. Yder Nørrebro er faktisk nærmest helt renset for offentlig kunst, eller sådan kunst er sådan det. Ja. Men herover der har vi noget, der hedder Nørrebros Hjerte af våben, der er samlet sammen fra en af de her utallige bandekrige, som har været på Nørrebro i tidens løb. Så har der været en periode, hvor man sagt, nu er der frit lejde, kom med jeres våben. Så har folk væltet ind med deres våben, fordi folk vil jo gerne freden. Det jeg siger, det er, at jeg er bange for, at det bliver så pænt og renskuret, at man til sidst vil tage sådan et kunstværk og så sige, hører det til på Nørrebro, ikke? Nørrebro station er gryden, hvor alting smelter sammen. Gader behøver ikke være hyggelige her på Nørrebro, de må gerne være uhyggelige. Fordi det vi skal huske på, det er, at mennesket er uhyggeligt. Pointen er, at hvis vi friserer alt det væk, som vi er bange for, så har det så dør mekanikken. Jeg elsker Nørrebro, og Nørrebro er det eneste sted, jeg nogensinde har følt mig 100% hjemme.